Hej og velkommen til. Vi skal i dag kigge lidt på den her stak udstyr, som står foran mig her. Det er udstyr, som jeg planlægger at tage med til Skanderborg Festival, også kendt som Smukfest, hvor jeg skal ud og lave billeder, drager afsted tirsdag i morgen og skal være i skoven til og med søndag aften. Der blev lavet alt fra koncerter til portrætbilleder til historievinklinger. En af de store ting, vi producerer, er bladet Valdernyt, som kommer ud til alle Skanderborgs medlemmer. Der står forskellige artikler i, om hvad der foregår på festivalen, billeder fra koncerter, historier, hvad laver medarbejderne osv. Så billederne bliver brugt i et blad som dette, hjemmesider og artikler. Lad os kigge lidt på, hvad der er her. Jeg har min store think tank Airport version 2 med. Det er international versionen. Der kan jeg have stort set alt i, og har ingen pladsproblemer. Nem at slæbe med, har hjul og håndtag, så den kan trækkes rundt. Der er langt at gå. Af optikker, så bruger jeg min 2470 L f2.8 fra Canon. Utrolig meget. Super god optik, lysstærk, dækker godt område. En arbejdshest er en 70-200 2.8 IS udgave. Også en L-lens fra Canon med image-stabilisator. Den er uundværlig til koncerter og generelle publikumsbilleder også, hvor du går rundt imellem publikum og skal have nogle snapshots af folk, der kan lade fest og hygge sig. Til portrætter bruger vi ofte en meget lysstærk optik, som en 85 f1.2 har virkelig hul igennem. Det kan lukke noget lys ind, så vi kan få den lave dybdeskarphed og gode lukketider, flotte baggrunde. Udover det er også en fast 35 f1.4, igen Canon. Rigtig lysstærk optik. Huset jeg bruger her er et Canon EOS 5D Mark II med batteripakken på. Super godt kamera, høj opløsning, dejlig, nem at betjene. Autofokusen kan have den lidt i de mørke områder, men typisk ikke de store problemer. Super lækker kamera. Speedlights skal vi have med. Koncerter er flashlys, selvfølgelig bandlys, men til portrætter og til at bløde op for de hårde skygger for sol og så videre er de uundværlige. Til at affyre blitzene med remote bruger jeg Pocket Wizards Mini TT1 på kameraet og Flex 5 på blitzen. Super system og fungerer med ETTL på kryds og tværs. Mangler desværre stadigvæk med en AC3 controller, som kan styre flashen op og ned remote også, men det er på vej. Masser af batterier er en selvfølge. Hukommelseskort, stakkevis, hurtige store kort, kan klare både video og billeder, hurtigt at tømme og kan følge med til presset under koncerter. Udover optikkerne og flashene, som du ser her, har jeg et Canon EOS 7D også, det som optager videoen i øjeblikket. På det sidder en 1635 f2.8 til de store oversigtsbilleder af vidvinklerne, både tæt på kunstnere og hele scenen osv. Uundværligt også. Festival, tørt, vådt, støv. Utrolig vigtigt værktøj. Husk nu at rense de kameraer og dine optikker med. Det er uundværligt. Kortlæser har vi selvfølgelig, stropper, filtre, råkort, hvis det skulle være nødvendigt. Til at bære udstyr rundt på selve festivalen, når vi er i gang, bruger jeg selvfølgelig ikke den her store uheldige taske. Vi bruger et think tank bæltesystem. Super system, nemt at arbejde med. Rundt om maven, vægten bliver super godt fordelt, du føler ikke, du slæber på en tung taske, når du går med udstyret 10-12 timer om dagen. Der er til speedlights og objektiver og diverse accessories, flashkort, kuglepenne, farvefiltre, ja, alt hvad du har behov for, batterier osv. Super godt system og meget fleksibelt. De enkelte tasker kan af- og påmonteres og ekstra kan sættes på, hvis der er behov for det. Dejligt nemt at arbejde med. Super lækker måde at bevæge sig, flytte sig rundt med sine ting på. Udover det har jeg en ganske almindelig 5.1 standard reflektor. Jeg vil ikke lige pakke den ud, den fylder det til. Og et håndkit. Super system til at bruge ved portrætter. Grids, farvekorrektionsfilter, reflektor osv. Billederne skal selvfølgelig også behandles på festivalen, og det kræver plads. 1 TB harddisk, Western Digital,
Jeg har et fast base, hvor jeg kan have mit udstyr til at stå, så det er ikke noget problem at have en disk stående. Bærbar, igen, uundværlig, super maskineri jeg arbejder med. Jeg bruger PC, Mac, ganske udmærket også. PC'en er bare billigere, derfor det bliver det. Og det mest uundværlige nok til festivalen er næsten det her. Ørepropper. Når du står foran en scene med det lydniveau, de leverer sig et sted, så er du døv inden for de første 2 dage, med du har nogle ørepropper. Så for jeres egen skyld skal jeg lave koncertfotografi, så husk ørepropperne. Det er lidt af, hvad jeg medbringer, og hvordan det bliver båret rundt. 7D'eren kan I selvfølgelig ikke se, da den laver film, men ganske almindelig Canon EOS 7D selvfølgelig med en Canon 1635 F2.8 lens. Jamen, det var udstyret, man medbringer på en festival. Jeg håber, I hilser, hvis I er til sted. God festival til dem, der skal afsted.